det er ikke min, med min bil med de to ruder, for det er sådan. Hvad er I ved at suge pæk på hinanden herinde, eller hvad? Det er godt lige at se på, hva'? Åh, oh, ja. Yeah. Okay, vi ses, vi skal også videre. Det var en fejl, Victor. Er du okay, min ven? Undskyld. Så, har du godt net, eller din delingsmine går, og du er ikke lækker? Godt kørt, Pilgaard. Der er nogen, der lige bygger op på bjerget 15. Ja, okay. Hvad rammer du? Åh! Oh! 239! Okay. Klip lige det lort der! Nej! Kom lige ned og rest mig! Nå, ja, ja. Ej, hva? Ah! Ah! Hvad fuck laver du der? Åh! Oh! Ja, ja. Ja, ikke skyd. Nej. Og han bygger op. Han er modig, mand. Nej, men det gjorde han dog ikke. Jeg troede, det var en byggefejl, han lavede. Men jeg synes bare lige, han skal kigge frem. Bare kom frem. Oh! Biggie, dig motherfucker! Er du gal? Du sidder og slider jo. Så lige i vækkassen på ham, mand! Fucking loser, man. Du må lave lige, hvad du har lyst til. Der var en task. Den er vist godt i gang med su. Nej. Nej. Det var der ikke nogen, der så det der. Wow. Oh my god, Pilo. Det var da ikke nogen, der så det der. Wow. Vi kunne bare samle op igen. Ah, vi ses i morgen, man. What? Hvad? What? Oh. Var det fordi, du bangede min spiller ned, eller hvad skete der? Jeg ved det ikke. Altså, man kæmper jo bare om bolden, altså. Ja, lige præcis. Hvordan kan du vende tilbage igen? Oh, yeah. Okay. Hvordan fuck kan du vende tilbage igen? Hvordan kan du vende tilbage igen? Jeg fatter det simpelthen ikke. Det er racistisk nederlag, det der. Skal jeg til at sige. Nederlag. Ej, for filen. Det den fucking lortesang på hjernen nu. Den der... We want to... To break free! To break free! Kan du faktisk få, at mit drag ikke... burster på dig, mand. Jeg fik bare en på lang afstand. Prøv lige at se det pro-shot der, mand. Oh! 231 meter, så lige det, dreng. Klip lige det. Ej, det var dumt, det der. Det var så dumt, det der. Hvorfor er det, jeg gjorde det? Ja, du på en, det må du gerne. Det var så dumt af mig, det der. Hvorfor er det, jeg gør det? Det er så dumt. Nej, men det er fordi, du skal... Så er jeg klar.
Ja, det er flot. Der er nogen, der først lander nu. En ram 44. Jeg er landet helt nede ved vandfaldet her, drenge. Nå, faldt du dernede, eller hvad? Ja, jeg faldt ned. Ej, det er sæt mig skjort på gang. Det er en død. Hvor er du henne, Pile? Nede i vandet. Og helt derned. Ja, ja. Ja. Okay, grejen er vel ikke andet. Fuck, jeg er lidt tåret. Grejen for helvede. Nej, men det var ikke meningen, jeg ville hoppe ud over. Okay, der er straffet! Væk med ham! Og oh, bare en indstilling. Ud! What code? Ud med svinet! Ah! Nej, Ken! Du må... Du må det stoppe! Nu er det kraft, den er ud! Nu gider jeg ikke det pis mere! Nå, der er hold! Lås han af en kart! Fucking! Are you kidding me? Jamen, jeg kan ikke ringe på den dark lock der! Fuck you, lifeguard, man. Ja, for helvede, det lugter af gris, den der. Du stopper det nu. Hvad med, skal vi ikke snakke færdig med psykologen her? Eller hvad? Jo, Stephanie, jeg tror, vil du lige give mig sådan en... muligvis, ja, at han måske har brug for... noget, hvad kan man sige? Ja, hej Ben. En til en snak med dig her, psykolog. I smadrer dig helt lort, mand. Jamen, så flyt dig mig til din tyk dreng, mand. Du skal også være så tyk. Du er så syg, du dig der fuck. Lever på du halls. Og hvad? LOL, så stod han derinde, jeg havde slet ikke set den bump der. Fucking noob. Ej kæft, hvor jeg er dårlig, mand. Holy fuck, mand. Hvad fanden er det, jeg laver?